Hi, my name is Jason. My name is Howard. And I'm Gary. I'm Robbie. And I'm Mark. And we'll take this, and you're watching Fangerne and Fortet on TV3. Relight my fire. Your love is my only desire. Help me escape this feeling. Giv lige at være med det. Vil Take This med blandt andre Morten Remer og Camilla Ottesen nå at blive gendannet, inden de skal ud på Fortet. Se med på søndag kl. 19:30. Det er da ikke begyndt.